Hej, jeg hedder Cecilie, og jeg vil gerne dele med dig, hvorfor jeg er så sindssygt glad for Misfit-appen. Det er der flere grunde til, for den har alle mulige fede feature, men jeg vil gerne lige fortælle om 3 fede ting, som er det fedeste, synes jeg. Og det er, at det første, det er kalorietrackeren. Det er sindssygt nemt at holde styr på sine kalorier, så man når det mål, man har sat sig for. Du kan nemt scanne alle madvarer på farten, når du er ude at handle og sådan nogle ting, så du kan holde øje med, hvad der er i, om det passer til det, du skal have i løbet af den dag. Dernæst så har den nogle virkelig lækre og skønne opskrifter. Med de skønneste lækre billeder, så man kan blive inspireret til at lave den slags mad, eller lave noget lignende, hvor du lige bytter noget om. Så det er meget, meget inspirerende univers. Men det der aller fedeste ved hendes app, det er helt klart hendes træningsvideoer og hele hendes univers omkring træningen. Fordi hun træner nemlig sammen med dig, og det synes jeg personligt er sindssygt dejligt. Fordi så skal jeg ikke sidde og tænke over, hvad er det for en øvelse, hvordan laver jeg den, og jeg skal lige slå den op og sådan nogle ting. Kæmpe forskel for andre konkurrenter. Og så er det bare mega motiverende, at hun træner alle 10 minutter med dig. Hun råber og skriger og siger, kom så ladies, nu kan jeg godt, så man får bare gejsten op, og man får bare lyst til at træne. Og som sagt, så tager hendes videoer kun 10 minutter, så ofte bliver hendes træning, eller ens træning, de går fra 10 minutter til lige blive 20 minutter, til lige blive en halv time, til lige blive 40 minutter, fordi det er bare nemt, man tager lige 10 minutter ekstra.